Åh, Blum, du har truffet dit valg. Hvor er jeg glad. Prins Elios fra kongeriget Akron. Ja, deres majestæt. Præcis hvor ligger Akron? Jeg tror ikke, jeg har hørt om det før. Akron er så langt væk, at det er svært at tro. Det tog en evighed at komme her. Virkelig? Mm-hmm. Vagter! Hvad laver I? At behandle prinsesse Sparks, som du gjorde, var en stor fejltagelse, unge mand. Det skal I. Vær ikke så hurtig til at dømme mig, herre. Jeg kan forklare. Forklare? Hvordan kan jeg dog stole på dig? Du brugte ind her kun for at lege med min datters følelser. Oritel, hvad foregår der herinde? Hold så op! Lad ham tale. Herre, i den her... Jeg er ligeglad med, hvad du har der. Du har forrådt denne families tillid, og nu efterlader du mig intet valg. Skar jeg i Rachleon. Du er hermed forvist for evigt fra kongen Sparks. Sky, vent! Lad ham gå. Prinsessen af Spark skifter sig aldrig med en mand, der ikke kan holde sit ord. Beder du mig om at vælge mellem min kærlighed og mit kongerige? Men det er et nemt valg, far. Sådan får man sin datter til at føle sig hjemme.